Hej og velkommen til den her video. I dag har vi lavet nogle Minecraft sketches. Håber I kan lide dem, så er der ikke andet end at gå i gang. 3, 2, 1. Endelig! Nu er vi færdige med mit hus. Her skal jeg bo for evigt. Du har bare ikke at springe. Ikke igen. Jeg skal nok lige have min ting. Wow. Henrik, hvad laver du? Jamen, der kom en creeper, og så sprang den bare. Nå, så du drømmer stadigvæk? Jeg troede kun, det var små børn, sådan dem her, de der små børn, som drømmer. Altså. Hvornår er det, du ikke fatter det? Det var ikke en drøm. Nu skal jeg gøre noget. Jeg altid har drømt om at tænde en enderportal og se, hvad der er derinde. Flint og stål. Wow. Er det virkelig så nemt at se ud? Der er ingenting. Wow. Og så se, det findes ikke. Og der er et nyt mob. Må jeg klappe dig? Niels! Jeg har fundet ud af noget vildt! Niels, op nu! Hvad er der, Henrik? Hvad er der? Pandaer kan danse! Ej, det kan de altså ikke. Lad nu være med at drømme, og så blive voksen. Kom ind i livet. Men... Jeg gider ikke høre på dit mænd mere. Ses. Nå, så er det kun dig og mig, Panda. Nå, men nu er det ved at være slut på videoen, så hvis du kunne lide den, så må du gerne give et like. Hvis ikke, så like. Okay? Godt. Men indtil da, så... Peace! Yeah! I am Steve! Nej, du er altså Henrik. Så hold du din kæft.